Jeg hedder Kasper Glyngø, og jeg er borgmester i Hedensted Kommune. Der er tre ting, jeg gerne lige vil fortælle jer om fra vores byrådsmøde her i januar. Hvert år dør ca. 25.000 danskere af tobaksrøg, og rygning belaster hvert år det danske sundhedsvæsen med over 3 milliarder kroner. De tal skal vi have gjort noget ved, og byrådet besluttede derfor i onsdags at sætte gang i en målrettet indsats for at få nedbragt antal af rygere. Vi afsætter 1 million kroner til indsatsen og regner så til gengæld med, at vi i årene frem mod 2025 sparer på udgifterne. For kommunen giver det en beregnet gevinst på 400.000 kroner. Vi bevæger os i den rigtige retning i Hedensted Kommune, når det handler om at integrere flygtninge. Onsdag fik byrådet forelagt en evaluering af integrationsindsatsen, der viser, at vi i kommunen hen over årene er blevet bedre til at få flygtninge i arbejde og dermed til at forsørge sig selv. Faktisk viser tallene, at vi ligger 2% bedre end landsgennemsnittet i forhold til at få flygtninge i ordinær beskæftigelse. I evalueringen giver de tosprogede børn også udtryk for, at de trives rigtig godt med det faglige i vores skoler. I forlængelse af integrationsindsatsen vedtog byrådet, at der skal mere fokus på dansk undervisning og samtidig en mere koordineret indsats af det frivillige arbejde, der allerede foregår. 1. marts sætter Hedensted Kommune 38 byggegrunde til salg i Lille Dalby Bakker i Hedensted. Dermed tager vi hul på anden etape af udstykningen, der er en af de største i vores kommune i nyere tid. Med beliggenhed tæt på natur og bymætte, kort afstand til skoler og daginstitutioner, så er der tale om særdeles attraktive grunde. Lørdag den 2. marts så kan du lægge vejen forbi udstykningen mellem kl. 11 og kl. 14 og få svar på eventuelle spørgsmål på en rundtur i området.